alle sammen, og velkommen tilbage til en ny episode af Minecraft med Frederik og Mikkel. Og det er kun Jakobs og Mikkels MQ. Frederik, han er med lige nu i hvert fald. Men Fred er Tintin. Og Mikkel, han er en dirt block. Lad os lige gå efter ham. Ej, hvad er der sket hernede? Altså, jeg tror, at der er bollet, ja. Ja, det tror jeg. Nej! Tror jeg så sandelig også. Jamen, altså, jeg blev simpelthen bare så lidt. Hvad da? Ah, for helvede. Du bliver bare ved, din dumme kylling. Yeah. Ej, Fred. Ja. Du er jo Tintin, du skal ikke være sådan med kyllingen. Læg dig ind til mig. Nå, så skal der knæl. What the f... I skulle jo... What the fuck, Mikkel? I skulle knæbe. Ah. Nå, det gør jeg også. Det er godt. Den her, så er vores... Men Mikkel... Ting, yeah, det er fikset. Mikkel, grunden til, at jeg skulle have det der skide forhen til mig, det var fordi, at jeg skulle lave mig en lille farm nede i min... Mikkel, lad være med det der. Hallo, du skal ikke gå så meget op i dit tøj, eller Frederik. Du skal gå op i vores. Mikkel, okay? Hallo, hvorfor skal det der vandfald være sådan der? Oh. Wow, no, nu kunne no, vi bare slå Mikkel, ind, men... Mikkel, du tager ikke mine ting. Okay, han tog nogle af dine ting. Jeg kan ikke skrive. Kan du ikke skrive? Nej. Nå, jeg kan ikke skrive på magisk vis. Ja, det kan han nemlig ikke. Tak for røv, ja. Har du lagt alle mine ting her? Nej. Er de? Nej. Må jeg så få alle mine ting? Hvad for helvede? Hov, jeg har lige én ting mere. Værsgo. Selv tak. Nu har jeg i hvert fald blivet. Det var okay. Lad være! Hvad? Skal lige røre. Okay. Er du med, dude? Er du med, du ikke? Jeg miner, la la la, penis. It's Viggo er online. No, fuck no. I'm gonna fuck your ass. Åh, det siger du ikke, Fred. You little monster. No! Au, for helvede. Au, det vær. Ej, jeg dør, Mikkel. Mikkel, det eneste Mikkel han bare gør, det er at grine. Det er typisk. Sådan er Mikkel. Ja, det er det. Mikkel, han er et fjols. Skråstreg. Hashtag little idiot. Sådan, der prøver at skyde efter mig. Men han kan ikke ramme mig, fordi jeg er en... Jeg kan høre alt, hvad det er, I gør. Mikkel, han spammer bare. Ah, men han kan stadig ikke ramme mig. Ja, det gør han godt. Au. Hvor er han? Din mor. Ja, din far, Mikkel. Hallo, hvor er den der mine henne egentlig? Det er en hemmelig mine. Prøv lige vent. Ja. Som jeg gerne vil se. Ja, som I ikke må finde. I skal finde den først. Jeg er så dum. Altså, behøver jeg finde den? Ja, så er du bare heldig. Motherfucker! Nej, du er ikke der. Der. Nå, så har jeg fået den. Au, for helvede! What the fuck? Hej, Fred. Ej, hallo. Mikkel, nu
du slår, prøver hele tiden at dræbe mig, og så... Du kommer simpelthen så ned i de skide tænder. Ej. Sådan der, få noget vand. Ej Mikkel, gå væk så. Hvis jeg nu bliver tørstig. Ej Mikkel, du skal ikke tisse. Dekoration! Fred, hallo, det skal ikke være sådan der, hallo. Dekoration! Mikkel, vil det være? Fuck, det lyder dumt. Hallo, hvordan har I fået sådan nogle gode nogen? Nu dræber jeg dig. Nej, du skal ikke snyde. Mikkel, hvad? Så skal du ikke ødelægge mit rum for helvede. Gå ud. Gå ud. Jeg kan ikke engang komme op mere. Gå ud. Gå ud af mit rum. Eller jeg dræber dig for reals. For reals? Ja. Den næste grund til at dræbe dig, det skulle da fordi du slår mig. Jamen, jeg slår dig, fordi du skal stoppe. Så kunne man jo sige stop, kunne man ikke? Nej. Det er den bedste måde at sige stop på, det er at slå en. Og se, nu er der jo kobbelstone på gulvet på grund af Mikkel. Se, Frederik, han er jo lidt mere hyggelig egentlig. Han gør det jo på en pænere måde. Jamen, det var straight. Det er prima eksempel på hyggelig egne. Tak, Jacob. Tak, Tintin. Jeg var simpelthen så glad. Yeah. Pys! Wow! Fred for helvede. Jeg kom til at trykke besærk til, eller sådan noget. Ja, de her mods, de skal ikke engang være på den her server. Det burde de ikke engang være. Hvad for? Nej, det der besærk med det for. Vil du reklamere for... Det skal jeg lige sætte en fade på, så man ikke kan se det der. Ja. Fordi... Wow! Ej, hallo Jacob. Owner ville blive så glad. Hvis en, der var lidt famous end ham, reklamerede på serveren. Fuck ham. Ja. Yeah. Vi bliver rated så fucking mange gange. Jeg er ved at give op på det der bestcraft nede. Men bare join bestcraft. Det er rated 3 gange. Men bare join bestcraft. Der kan du miste alt dit lort. Hashtag miste det. Okay, nu skal der græs hernede, Frede. Din Tintin. Yay. Jeg har altså noget jord. Kan det ikke godt blive til græs? Jo, det tror jeg godt. Så lægger jeg altså bare lige noget lort. Jo, men så læg noget jord, fordi at så kommer jeg lige med noget noget prima dirt. Prima dirt. Right in the face. Prima dirt. Ej, jeg har sgu lige 22. Ej, nu har jeg menstruation igen. Ej. Mikkel, man kan godt ikke grine med menstruation. Det er noget, piger får, når de kommer i puberteten. Ja. The pubertate. Pubertate? The potato. Pubertate. Nej, the potato. The potato. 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 Who doesn't like potatoes? I don't like them. Jamen, det er en sang, Fred. Who doesn't like potatoes? den går sådan her. Who doesn't like potatoes? It's tater maters. Sad. Yeah. Sword. Noise. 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 Yeah. Vi kender en, der vil sige noise. Ja, det er Mikkel. Nej. Jo, Mikkel har nogle gange sagt noise. Og så er det mest Mads, der gør det nu, synes jeg. Det er også meningen, Mads. Det skal hele tiden være Mads. Åh, oh, upsie, det var ikke mig, der slog en bakke kvarts. Og jeg har sat den igen. Jeg går lige ind i mit dirt lager. Det er så fejl. Dirt lager? Ej, hvor sejt. Det vil jeg se. Det er fordi, jeg er en luder. Ej, det er hvad skal det. Men hvad skal jeg det? Uden min identitet. Jeg er luder, men hvad skal jeg gøre? Jeg er bare en luder, en lille sjældent luder. Og hvis du står på en kande, så skal du knalde op. Og du skal... Nej, kaste op. Nå ja. Og du skal kaste en hel masse. Eller, Fred han er den type, der bare kunne gå ind på en stripklub og tage tøjet af. Har en af jer mennesker en silk touch lort? Nej, men jeg er altså lige gang med at dræbe mig selv. Kan du lade være med at forstyrre mig i det? Ej, men jeg skal jo lige op.
Søren. Mikkel, hvorfor er du inde og knep med en eller anden? Nå, nu mister jeg liv. Nu mister jeg 3. Nu mister jeg 4. Nu mister jeg 5. Skulle du have en pickaxe? Ja. Mikkel, hvorfor laver du dit rum større? Fordi det er frækt. Nå, det er fordi jeg... Mikkel! Det er fordi jeg har en hem... Du går så meget op i dig selv! Det er fordi jeg har en hem... Jeg har en hemmelig passage, var jeg. Det er derfor. Mikkel, du skal gå op i vores! Det er derfor, jeg kan... Hvorfor skal det være på grund af jer? Det kan være, fordi min mor, hun laver toast. Nå... Du har sgu da stort toast. Altså, jeg siger noget. Eller dit værelse er jo kæmpestort. Ja. Mikkel, han vil også gerne have en vej, passagevej, og så lige pludselig, så ville han også have et større værelse, fordi jeg lavede den her lille lort. Hey, hvornår får jeg min, hvad det hedder? Ja, du får aldrig noget. Ja, du får aldrig noget. Jamen, jeg skal lige bruge den. Men så må den her, hvad nu det hedder, den her episode, den må jo snart være færdig. Ja, det er den skam også, så... Ja, ja mange tak fordi I så med, alle sammen. Husk at give en like og subscribe. Og så ses vi igen. Og har I noget at sige, inden vi stopper? Hvis I subscriber, får I en gratis kage. Okay, hej. En flybolle. Ja. En flybolle. Hej. Bolle.